Velkommen til alle sammen til endnu en episode af West Ham-projektet. Først og fremmest, jeg har ikke lige fået givet nogle hjerter inde på de forskellige kommentarer, men der er i hvert fald kommet nogle mega, mega gode kommentarer, som jeg har læst. Og det er selvfølgelig fedt, at der er også nogen, der kan forstå mig i form af, at jo, jeg skal da stadig nok lave det der med streaming og bla bla bla. Men det er fedt, jeg lytter. Så jeg vil bare lige sige tak for de kommentarer, jeg selvfølgelig har fået, jeg har tjekket dem. Med det sagt, så er vi jo faktisk klar med endnu en episode. Det er altså også bare YouTube der, det er ikke noget streaming. Men i sidste episode slutter vi af lidt skuffende. To mål i 86. og 88. minutter. Det er jo som om at se Tottenham mod Leicester der. Men vi skal jo selvfølgelig rejse os, og det skal vi med en Tottenham-kamp i den her episode. Vi spiller off-cam-kampen Burnley her i kvartfinalen. Hvis der sker noget spændende, så skal jeg selvfølgelig nok få det taget med. Jeg sidder og optager imens, så hvis der sker noget, hvor jeg tænker, at det skal med, så kommer det med. Ellers så prøver vi at undgå den. Og så har vi altså Burnley, og så har vi altså Wolverhampton. Så de tre Premier League-kampe ligger nummer 12 Tottenham, Burnley ligger nummer 17, og Wolverhampton ligger nummer 10. Så nogle ganske stabile kampe. Dog, så har vi altså rendt ud i endnu en skadesuheld. Morato er ude i 3-4 uger, mener jeg faktisk det er. Er der ikke noget fitness, noget skade her? Jo, 2-4 uger med forstrækt ledbånd i ankel. Hvilket jo ikke er så heldigt, fordi Niakate er jo også skadet at the moment. Hvilket vil sige, at vi har jo faktisk ikke nogen venstrefodet centerback at the moment. Så jeg tror faktisk, det er en Romero, der går ind her. Han har højre ben som foretrukne ben. Jeg mener, Zuma er kun højre, så derfor spiller vi Zuma herover på en anden forsvar. Det må gå lige for nu. Faktisk været meget uheldig med skader, altså I kan ikke se det for mit kamera, men vi har Niakate liggende ned som reserve, Morato, Masuaku og Sensi. Jeg synes ellers, vi har en bred trup, men vi har jo bare lige været uheldige. Anyways, vi er egentlig klar, men først kom den her episode, som er mod Tottenham, ligger nummer 12, det er faktisk lidt vildt. Og igen, vi er faktisk inde i en god steam, så jeg synes ikke, det der Everton, der burde vi kigge så meget på det. Igen, jeg har hver kamp, jeg spiller, har altid sat den her tilbageblik på kamp på, fordi så lærer de jo forhåbentlig for det. Vi stiller op før, og vi ligger altså også nummer 4 at the moment. Så der er masser af positive ting at kigge på. Vi stiller op med Chesney på mål, Mbappé, Zuma, Romero, Wiener nede i forsvaret, Rice, Sanchez og Braganza ind på midtbanen, og så Neto, Jonathan David på kanterne, og så Sesko oppe på toppen. Jeg ved faktisk ikke, om jeg egentlig har noget, jeg gerne vil ændre som sådan. Jeg synes jo egentlig, der det her smule mere direkthed, det har vi jo egentlig gjort meget, altså gjorde vi egentlig ganske udmærket i sidste episode generelt. Og så ændrede jeg på det, og så gik Everton op og scorede de der to mål der. Så det kan godt være, at vi bare skal køre med det her, hvor det er totalt direkthed, og de skal bare køre på, og ikke så meget det der boldbesiddende fodbold, men bare tage deres chancer, når de først får bolden. Lad os se, hvad vi kan her. Vi får i hvert fald highlight her fra det første sekund. Det klæder vi jo ikke overhovedet. Med mindre, det er selvfølgelig sgu god mod os. Romero her, ligger den af Braganza. Jonathan David, en lang bold over til Neto. Lægger den tilbage Sanchez. Og Sesko! Hvordan går den igen? Vi har endnu et highlight her. Jeg fatter stadig ikke den der før med Sesko. Simpelthen ikke går ind, men det er jo lidt værd. Jonathan David til en Sesko, som løber fra forsvaret, men brænder. Jeg kan ikke huske, hvor mange friløber, han har brændt i den her sæson, Sesko, men det er det med mange. Der er også nogen, der har skrevet jer lidt sådan nogle teorier omkring, hvorfor Sesko måske gør det stort. Han er selvfølgelig stadig ung, det skal vi da huske. Men det er jo bare sådan, når man får så et godt første halvår, så forstår jeg ikke, hvorfor man lige pludselig gør det så dårligt. Altså ikke, at det... Ja, jeg kan også se, at Renato Sanchez er blevet lidt halvskadet nu, så han skal nok ud i halvlejen. Ikke, at det er sådan dårligt, men det er jo i forhold til, hvad han gjorde det første halvår, så er det jo gået hen og blevet en ret skidt sæson så far. Det håber vi, han kan rette op på. Lad os se her, om Tottenham nu vil lege med et highlight. Sådan smækker den ind, Zuma får den clear, Sesko kommer faktisk på den her, løber lidt fra forsvar, men ligger en dårlig bold til Neto. Og så kan Tottenham få lov at prøve at bygge op, det får de dog ikke lov til Neto her igen. Udfordrer Mbappé. Kommer ned på kant, smækker den ind over, og der lukker han kæften på mig på London Stadium. Benjamin Sesko bringer altså foran 1-0 mod Tottenham. Jeg vil egentlig også sige fortjent, hvis man kigger over for statsen. Jeg ved godt, at Renato Sanchez burde jo nok udskifte, men nu kører vi den altså lige ud til halvleg. Se om han kan trække den dertil, og så må jeg tage det på min kappe, hvis det er, at han skulle gå hen og blive skadet. Ja, I kan jo ikke, fordi I ser jo faktisk med, så jeg ved ikke. Der er faktisk ingen andre, der kan få skylden for det end mig. Jeg tror lige, at den vil føre til et eller andet med, at Lloris droppet ned til Neto, eller et eller andet fis. Nå, nu står der, at jeg sagtens kan spille videre, men vi tager ham ud til pausen, tror jeg. Lad os se her, vi kommer i hvert fald på en 200 BMI Sesko. Det her, det er comeback-tiden fra ham, men han skal selvfølgelig også lære Premier League at kende. Han skal lige lære at bo i England, bla bla bla, og så videre, og så videre. Men 200 lige en pausen, fremragende tidspunkt. Og med det sagt, jamen så jeg er tilfreds indtil videre, især i en kamp mod vores rival, men jeg ved, at I har meget mere at give af i anden halvleg. Jeg ved egentlig ikke, om det var så smart at sige, fordi jeg synes egentlig, at de har gjort det ganske fint. Så hvorfor de skulle have mere at give af. Men vi skifter en af Ramsey ind, i stedet for en Renato Sanchez. Jeg tænker, han kan spille den her rolle bedre end en Alex Kralle.
som også er utilfreds med spillet, så kan jeg også godt forstå. Har vist også anmodet om at komme på leje eller noget i januar, det skal vi selvfølgelig også lige have kigget på. Jeg ved ikke, om jeg tør putte den ned på, at det skal blive lidt mere kontrolleret kamp overhovedet. Nu er Neto jo så blevet skadet. Det er jo ikke godt, det her potentielt lårskade. Så hvad, en fiber? Eventuelt, jeg ved det ikke. Men Angelo Røen, synes eddermame, der er mange skader nu. Og vi har sgu haft en... jeg synes sgu, vi har haft en bred trup. Det har vi altså. Så jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker der. Anthony Martial kommer ind. Han er til gengæld en klasse spiller at kunne skifte ind her til sidst. Nu tror jeg dog godt, at vi kan putte den ned på lidt kortere her. Hvis vi igen taber på det, så tager jeg den 100% på min kappe. Så er det bare mig, der skal være med at putte den ned på noget. Fordi så er holdet bare elendigt til at spille kontrollerende, åbenbart. Jeg ved ikke lige... Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det. Men holdet er åbenbart ikke super godt til at bare køre en kamp hjem. Ganske, ganske simpelt. Vi prøver at holde højt tempo. Og så prøver at stå lidt mere kompakt. Men det kan jo ikke passe. Hvad der sker? Altså, når jeg sætter det med det samme ned på det... Det samme sker vel ikke igen som i sidste kamp, vel? Vel? Havde vi vitterligt undgået det her, hvis jeg havde lavet med at lave de ændringer? Der er selvfølgelig straffespark. Chesty, kom, du har reddet straffes i den her sæson. Please. For guds skyld. Rafa, sparker han ind. Jeg er chokeret. Okay, holdet kan bare ikke spille på en anden måde. Hvorfor kan det ikke det der, det skulle da kunne gøre før han? Nu kommer der endnu et highlight, 12 minutter igen. Det er fuldstændig sindssyg kamp der. Braganza, Angelo, Mbappé, Sesko! Sesko, det var chancen. 10 minutter igen. Hjørnespark, Braganza smækker den ind, den bliver clearet. Vi kan godt nå der, For langt mere. Kom nu, drenge. Kom nu. Prøv at se på stats det deroppe. Prøv at se på dem. Chesty tager den heldigvis. Altså, for fuck's sake, hvordan kan vi nogensinde smide den her? Så er jeg sgu ligeglad med, om jeg putter den ned på det der. Det kan sgu ikke passe, at et hold ikke kan køre kampen lidt bedre hjem, ved at ikke at spille så direkte. Umuligt, det ikke kan lade sig gøre. 5 minutter lagt til. Har vi mere gear, eller bliver det endnu noget gjort? Bliver simpelthen... Altså, jeg er tom. Nå, men det lader jeg jo så være med at gøre. Det må jeg simpelthen lade være med. Vi må bare spille direkte igennem en hel kamp. Åbenbart, også når vi skal køre kampen hjem. Det ved jeg ikke lige, om jeg er enig i, hvordan det nogensinde på logisk måde skal give mening. Har jeg været uheldig i 2 kampe i streg? I don't know, men det der, det er simpelthen det er chokerende, hvordan det er overhovedet. Nå, jeg er skuffet. Jeg er for helvede, men det er måske også bare min egen skyld. Det er selv, der skal noget selvindsigt på her. Neto er ude 4 uger. Renato Sanchez er ude 4-7 dage. Hold kæft, mand. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er med alle de her fucking skader. Det var da ekstrem. Vi har... Hvad er det? Det er 6 førsteholdsspillere ude med skader, der sådan er i flere uger, og jeg fatter det ikke. Altså, hvad fanden? Nu har jeg fået... Jeg ved ikke, hvad der er med... Prøv lige at se, hvad fanden er det? Kan Lulu skadet? Chesty skadet i 2 uger også? Hvad? Altså, hvor heldig kan man være? Holy fuck, vi har... Er det 8 førsteholdsspillere nu, vi har ude med skader? Jamen, nu må det da stoppe. Altså, nu må det jo stoppe. Jesus Christ. Oh my days. Og drenge og piger, det blev simpelthen et hat-trick til Jonathan David i den her Carabao Cup-kamp. Super fin kamp, hvor jeg igen bare beholdt den på det der fortsæt direkte med at spille meget direkte, fordi det er jo bare det eneste, vi kan finde ud af. Jonathan David på et enkelt straffespark, og så 2 mål i åben spiller, så Braganza med et langskud. Fedt at se. Og nu er vi jo så videre. Fedt at se Jonathan David få scoret nogle mål. Nu er vi jo så videre til semifinalen i Carabao Cup også. Jeg synes, vi er sådan... Altså hver sæson faktisk er kommet okay langt i alle turneringer, hvilket er fedt at se. Nu glemte jeg at sætte tilbageblik på kampen, så det er jo super fint, og jeg har sagt, at jeg prøver at gøre det hver kamp. Det er jo meget nice med det. Nå, anyways, vi har jo så Wolverhampton nu, hvor det er det igen, vi prøver at fortsætte der direkte. Vi har mange skader lige nu, så jeg kan sgu ikke rigtig forvente noget af dem, som I kan se. Altså det er fandme, jeg blev nødt til at hive 2-23 spil op, fordi at... Jeg har ikke nok til at putte på en bænk lige pludselig. Jamen, det er også bare uheldigt, synes jeg. Og Kalulu vil gerne snakke med mig om, hvorfor han ikke spiller kampe. Sødvend, jeg havde tænkt mig at bruge dig i Carabao-koppen, men så valgte du at blive skadet. Så hvad vil du have, jeg skal gøre? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Nå, jeg vil simpelthen gerne diskutere. Ja,
Ja, han får den spilletid, han ønsker. Men prøv at søde ven, du er skadet. Jeg kan ikke bruge dig. Det er simpelthen så dumt lavet, føler jeg. Ej, altså, det er den stærkeste startopstilling, vi kan stille med. Jeg føler ikke, Jonathan David kan have bænkekamp, når han lige har scoret 3 mål. Det kan jeg jo ikke rigtig. Angelo ude på den anden kant, Sesko på toppen. Så skal vi selvfølgelig have Rice ind igen. Renato Sanchez er heldigvis også blevet klar igen. Så det ser egentlig ikke dumt ud, det her. Det er bare sådan, bredden er selvfølgelig lidt irriterende. Manchester er på vej tilbage igen. Sensi er på vej tilbage igen. Og så er der nogle lidt længere skader fra Morato, Kalulu, Masuaku og Neto selvfølgelig også. Så, spændende med Angelo derovre. Jeg synes han har overrasket positivt, siden han er kommet ind. Jeg synes også, han har noget potentiale. Han er gået lidt ned her, men er potentielt lavende. Der ser han ud til at kan blive en ganske fin spiller. Så glæder mig til at se ham spille. Glæder mig til at komme i gang. Jeg tænker lige bare, vi kommer faktisk også ind i januar-transfervinduet nu. Hvilket selvfølgelig også kan... så jeg skulle tage Europas gyldne dreng. Okay. Var det ikke også den... hvad han hedder... Vi har haft 2 i streg nu, gyldne dreng. Det er faktisk imponerende. Det synes jeg fandme er i orden. Men vi går ind i januar-transfervinduet lige om lidt. Jeg tror kun, vi køber nogle af januar-transfervinduet den her sæson. Hvis vi skal have nogen ud. Hvis der er nogen, der er for utilfredse eller andet. Jeg ved blandt andet, der er en Alex Krall, der... Nu er Jonathan David jo selvfølgelig blevet syg. Jamen, selvfølgelig. Altså, det var da også det, vi havde brug for, var det ikke? Har vi været uheldige? Nej, vi har jo ikke været uheldige, vel? Med skader og sådan det der. Vi har jo en bred nok trup, og sådan, det skal Jonathan David. Han vil sidde derhjemme og kaste lidt op, i stedet for at spille kampen her mod Burnley. Nu har han jo scoret hat-trick i den sidste kamp mod Burnley, så... Jeg kan selvfølgelig godt forstå, om han vil gerne lige have, at alle andre spillere selvfølgelig også lige går ind og performer lidt, men det var da godt nok crazy. Nu er der vel ikke kommet nogle flere. Månens unge spiller, han også vundet i Premier League, fair nok. Er ham her på vej til at blive kontraktet? Han er simpelthen hvad? Han er simpelthen ledet på en fri transfer. Hvorfor er han det fra Shakhtar? Ham har jeg kigget på. Hvorfor er han det? Helt præcis. Udløb hans kontrakt, eller hvad? Eller hvad fanden er lige sket? Nå, kan jeg... Altså, han kunne edder... Okay, den skal jeg lige tænke lidt mere over. Nu er vi altså klar til kampen mod Burnley, og vi skal jo selvfølgelig lige have en Anthony Martial i stedet for Jonathan Davis, som er besluttet for at blive syg, men ellers stiller vi op med Leno på mål, Mbappé, Zuma, Romero, Johnson ned i forsvaret, som vi faktisk godt kan skifte ud, og Vina kan komme ind. Fraganza, Rice, Sanchez på midtbanen, Angelo på kanten sammen med Martial, og så Sesko oppe på toppen. Der er jo ikke så meget at sige, vi spiller det der direkte fodbold, og det kommer vi til at gøre igennem hele kampen, fordi holdet her er blevet hjernevasket, så de kan ikke... Jeg prøver at se min mobil på lidt lydløs her. Nå, holdet her kan ikke finde ud af andet. Så vi kører bare på. Vi kører bare på. Er vi foran 4-0? Jeg er ligeglad. Vi kører ultra-attacking stadigvæk. Og så må vi jo se, hvor det kan række os hen. Nu, jeg kommer i hvert fald ikke til at ændre med i den her episode omkring det. Lad os se her. Sesko kommer i hvert fald frem nu, der er straffespark efter 3 minutter. Det er også fed fodbold. Altså, det er jo fed fodbold at spille sig direkte. Men jeg tænker bare, når man er foran 2-3-0, om man så ikke lige skulle sætte ned. Men nej. Det skal man jo så åbenbart ikke. Strafspark er dømt, og det er en Anthony Martial, der gør det til 1-0 til West Ham på London Stadium. Jeg tror, der er et hjørnespark her. Braganza smækker den ind, og jeg tror ikke, det er offside. Jeg kunne være lidt i tvivl, men 5 minutter spillet, og der står 2-0 til West Ham, efter vi har godt styr på Burnley. Sådan var det faktisk også meget sidste kamp, da vi mødte dem i Carabao Cup'en. Får vi altså endnu et hjørnespark her, 12 minutter spillet. Nej, det er et frispark. Braganza smækker den ind, og jeg tror, min sanden, at der står 3-0 til West Ham efter 12 minutter. Det gør der også, og I tænker sikkert, Matt, skal man ikke lige putte den ned? Nej. Vi skal ikke putte noget ned. Vi er stadig offensiv. Attack, som man jo vil sige. Og vi går til pause foran. Det kører jo egentlig, som det skal. Altså, vi har godt styr på kampen. Vi spiller godt rundt. Vi får heller ikke givet så mange chancer væk, hvilket også er ret positivt i forhold til, hvor direkte vi jo spiller. Så burde Burnley jo egentlig få bolden et par gange. Nu ved jeg også godt, at vi spiller mod et lavt rangeret hold. Så vi skal måske heller ikke tage det for givet. Men det er da fedt at se, at selvom vi spiller så direkte, at vi næsten ikke giver nogen chance væk. Og Sesko er tæt på at gøre det til 4-0. Lad os se her. Martial ligger videre. Angelo, Braganza mister desværre bolden. Og hvad sker der så? Er det noget Burnley, vi skal have sat ind i kampen nu igen eller hvad? Vina kommer sindssygt godt tilbage. Martial bliver taklet. Rigtig, rigtig dumt af ham. Redmond ligger den tilbage. Angelo kommer ikke ned til den. Og så er det Burnley, der har højst sandsynligt for det her highlight. Jeg kan ikke lige se andet for mig lige nu. Nketiah, Cork, og den kommer. Den kommer simpelthen. Eddie Nketiah gør det til 3-1. God
Dammit. Hvordan kan det være, at mit hold, okay, jeg skulle også lige til at sige, hvordan kan det være, at mit hold er begyndt at få total gummiben, når det er, at vi indkasserer et mål, men rød kort til Burnley, det burde simpelthen lukke den her kamp, længere er den egentlig ikke. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvordan de med 4-3-2 skal kunne vinde den her kamp, men jeg kan selvfølgelig til fejl, 20 minutter igen, tænker lige, man kan lave nogle ændringer, eventuelt en Alex Kral kan jo godt komme ind nu og være lidt en styremand derinde. Ben Johnson kunne egentlig også godt komme ind i stedet for en Mbappé for lige at spare ham lidt, og en Ramsey kan godt komme ind i stedet for en Renato. Så har vi i hvert fald nok nye kræfter ind på midtbanen og forsvar til at kunne køre den her kamp hjem. Jeg sætter noget tidsspil på, og om jeg kommer til at fortryde det må vi så se. Altså det kan også godt bare være, at jeg ikke må gøre noget som helst ved de her taktikker, men jeg synes da det vil være mærkeligt, at jeg ikke kan få resten til at fungere, når jeg tror selv har fået den her ene ting til at fungere. Altså på et eller andet tidspunkt kommer modstanderen jo også til at læse, så kommer det bare til at gå galt, hvis du kun kan spille på en måde. Men Aaron Ramsey er tæt på at gøre det til 4-1 og lukke kampen. 88. minut, farlig frispark. Angelo er det selvfølgelig, der sparker til den, og han skyder lige over desværre. Vi giver altså lige noget ros til drengene. Super vellykket kamp, og kun et skud på mål har Burnley fået. Det har de simpelthen formået at score på, så det er jo lidt, hvad det er. Men godt gået, det var en god sejr, at vi formår at vinde, mens vi har så mange skader. Trods alt kommet i en semifinal nu i Carabao Cup'en. Nu tager vi jo til Tottenham, men det var inden der lige kom sådan ekstra mange skader. Transfervinduet åbner også nu, hvilket der også er, altså hvis det går helt galt nu, har vi det mindste en mulighed at kunne måske lege nogle spillere eller et eller andet. Og så håber jeg jo bare, at ugerne kan gå nu, som ligesom kan gøre, når vi kan simpelthen ændre. Betyder det så, at vi får flere penge? Det gør det vel. Vi får lidt mere på lønbudgettet. Kvalifikation til Eurocup, det tør jeg faktisk godt at sætte den på. Ja, altså vi skal sgu gerne komme i top 6. Det, jeg kan simpelthen ikke se, hvordan vi skal ende ude for top 6. Altså jeg ved godt, vi kun er 3 point fra Arsenal, som ligger nummer 6. Men jeg kan ikke lige se, hvordan vi skal ende ude for top 6 med det hold, vi har lige nu. Så jeg tænker, det er fair nok at sætte forventninger og ambitionerne op. Der bliver allerede afgivet bud her på en Ben Johnson. 11 millioner pund. Hvis vi nu fjerner den, og så straight away prøver at få 15 millioner for ham. Det bliver en lyder. Okay. Og han er utilfreds. Det er selvfølgelig også, det er hvad det er. Jeg blokerede skiftet for at give mig tid til at finde erstatning. Vi blokerede skiftet, at vi ikke har råd til at miste nu. Jeg mener, at økonomien ikke var bla bla bla. Og så tænker jeg altså, prøv at vi kan sgu snild få. Ja, jeg tror, det lyder rimeligt. Okay, super. Så 14,5 i stedet for 15 lyder bare rigeligt. Men 15 er for højt. Simpelthen. Nu byder de Benfica 10 millioner. Okay, hvorfor er alle bare efter Ben Johnson? Det var sgu da mærkeligt. Nå, ja. Never change a winning team, og derfor så stiller vi altså op på samme måde. Samtidig med det, så har vi ikke rigtig andre muligheder. Kalula lige så stille på vej tilbage fra skade. Og ellers, de andre er stadig sådan et godt stykke fra. Så vi stiller op på samme måde. Wolverhampton på hjemmebane. De ligger pt. Nummer 8 i ligaen, så halv tricky kamp. Men jeg tror sgu på mit hold lige nu, selvom det ikke er den stærkeste opstilling, jeg kan stille normalt, så tror jeg sgu stadig på, at vi kan høre de 3 point hjem her. Vi har været i en god stim på det seneste, så Gud imponerer mig. Ja, tak. Og ja, efter lidt skuffende mod Tottenham at være foran 2-0 og smide den, vil jeg egentlig sige sådan, hvis vi kunne vinde den her, så vil det være en godkendt episode. Nu må vi se. Selvfølgelig, hvis vi taber den her, så vil det se lidt anderledes ud. Men Braganza, Martial, Angelo kommer ned på kanten, smækker den ind. Renato og Sesko. Det er ellers godt spillet. Det er virkelig, virkelig godt spillet. Sesko skyder. Løber rundt om keeperen. Jeg tror faktisk, det er Angelo, der ligger en god bold. Braganza ligger den til Sanchez. Og så Angelo, der lige trækker ind i banen, bruger sin venstre ben. Fremragende bold. Og Sesko, i stedet for at skyde og brænde så meget, som han har gjort den her sæson, bare lige rundt om keeperen, skyder den anden. Jeg synes faktisk, han er kommet back. Altså, jeg mærker den gamle Sesko lige nu, fordi han får scoret nogle mål. Han scorer også 2 mål mod Tottenham, det skal man heller ikke glemme. Og har faktisk haft nogle rigtig, rigtig fine kampe. Og prøv at se, han er begyndt at ligne sig selv op i angrebet med at vinde dueller og være god i det opbyggende spil. Her kommer han altså igen, ligger nu til en Vina. Vina, kan han få slået indlægget? Det gør han. Og den bliver clearet. Mbappé. Lad os se, Braganza. Vina, Martial, kan han få slået ind over, det kan Vina, det kan Martial, eller kan han afslutte, han kan også få et straffe. Jeg kunne simpelthen ikke gemme mig frem til, hvad der skulle ske der, men der skulle ske et eller andet, og dommeren skal simpelthen ud i varerummet, jamen det er jo, eller varerummet, var skærmen, og tjekke om der er et straffespark. Er der et straffespark, eller er der ikke et straffespark? Han tager lang tid. Hvad fanden er det, der foregår? Nå, straffespark er dømt, hvorfor skulle det tage så lang tid? Nå, Martial på pletten, for nogle gange scorer altså i sidste kamp mod Burnley. Kan han gøre det igen? Det gør han. Keeperen kaster sig faktisk rigtig side, men igen, bare efter et kvarter, vi får en 2-0. Jeg synes, det er ekstremt, men
Prøv at, vi fortsætter bare. Vi fortsætter. Og Jonas Park smækker den ind. Hvis vi lige har scoret der. Angelo kommer ud på kanten. Kan han lige komme ned og udfordre? Det kan han. Smækker den ind. Det er godt lavet. Ej. 21 minutter spillet. Der kommer altså allerede endnu et highlight mere. Hvem end det så er til, så må jeg sige, at det her direkte, det skaber altså noget underholdning til kampene. Det gør det da i hvert fald. Angelo her. Rice, Renato, Angelo mister bolden her et meget, meget dumt sted. For heldigvis ryddet op ret hurtigt. Zuma, Mbappé, så driver han den med Angelo. Martial til Angelo, som skyder over. Goddammit, der mangler lige rutinen. Havde det været Neto, så tror jeg sgu, den havde været der. Men han må sidde hjemme og se den foran skærmen med sin skade. Mbappé kommer fremoverne op. Fremoverne lavet. Martial og Sesko ligger derinde som den der target man, vi godt kan lide i ham. 3-0 efter 22 minutter. Prøv at høre, mange highlights, der allerede har været i den her kamp. Og der er ikke engang gået, halvdelen af første halvleg var ikke engang gået, da det var sket. Det er jo ekstremt, men nu ligner der faldet lidt mere ned på den, eller hvad? Braganza, Zuma! Jeg tror faktisk ikke, det er offside. Det er bare, altså Braganza ligger bare de der pinpoint bolde. Ja tak, 4-0 efter 33 minutter. Zuma, han er så også bare maskine på dødbolde. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, men han har scoret enormt mange mål den her sæson allerede. Hvad jeg lige sådan tænker, 3-4 mål eller sådan noget for en forsvarsspiller already. Og der kommer den. Jeg tror, det er 5-0. Jeg tror ikke, der er offside. Ah, der kunne faktisk godt være offside. Han kunne faktisk godt hænge, mens den bliver hældet på overlæggeren. Nej. 5-0, mine damer her. Renato Sanchez kommer simpelthen også på scoringstavlen. Men nej, vi går ikke ned. Nej, fordi ellers ender den her kamp 5-5. Det ved vi godt. Så jeg har lært. Jeg skal ikke gøre noget. Jeg skal bare læne mig tilbage og kommentere på kampen. Fordi jeg må ikke ændre på noget, fordi så går det galt. Så vi fortsætter bare. Nå, Braganza er blevet lidt træt. Jeg trykker lige, at Alex Kral kan komme ind og spille den her, så det er, at vi kan spare nogle kræfter derinde. Nu går vi altså også ind i de sidste 10 minutter, så hvis vi kan spare noget, så gør vi altså det. Jeg tænker, en Bapiste, som er nede fra U23-holdet, kan komme ind på centerbakken. Jeg tænker, en Rice kan ryge ud, og så kan vi lige få en Aaron Ramsey ind, så sparer vi altså også lige Rice lidt. Det er nogle ret gyldne positioner, som ikke må blive skadet lige nu. Der må simpelthen ikke komme flere skader ned på centerbackspositionen, og der må heller ikke komme mange skader på midtbanen, fordi så kan det bare hurtigt gå galt. 86 minutter spillet. En af de sidste highlights i kampen, det er måske et Wolverhampton, der lige vil melde sig ind. Jeg vil dog sige, sådan en kamp her fortjener vi bare et clean sheet, men ja, det kan godt være, at det ikke lige skal være sådan, når det er, at Leno står nede på målet. Vi får faktisk bolden her. Vi mister også bolden igen. Alex Kral mister simpelthen bolden, og det bliver et angreb til Wolverhampton i stedet for. Får de smækket ind over, eller hvad gør de? Kommer der, det er godt taget, det er eddermame godt taget Leno. Ja tak, vi har altså to rigtig, rigtig gode keepere. Det er en af de ting, vi virkelig har forbedret den her sæson, det er, at vi har fået bare to virkelig, virkelig stabile keepere ind, i stedet for bare at have en U23 keeper sættende på bænken. Det siger altså også noget om vores klasse at the moment. Der kommer han altså også sikkert ud. 88. minut, jeg satser på den bare at køre ud den her kamp nu. En sikker 5-0 sejr, vi kan simpelthen ikke klage over det mod holdet, der ligger nummer 8 i ligaen. Og det er jo så bare mig, der har lavet en fejl i starten af episoden her mod Tottenham, og gå ned og spille noget mere boldbesiddende fodbold, fordi det kan det her hold åbenbart ikke finde ud af, men det kan finde ud af at spille direkte, det kan finde ud af at spille offensiv fodbold, og Sesko er official back efter den her episode, har scoret 4 mål den her episode, har jeg lyst til at sige, ud fra de 3 kampe, vi har haft i Premier League, scoret 2 her mod Tottenham. Scoren i den her kamp, det gjorde han ikke. Men 4 mål. Simpelthen en 2-2 mod Tottenham. Det er lidt hvad det er. Der lærte vi jo lidt af vores fejl. 3 mod Burnley. 5-0 over Wolverhampton. Så gik vi altså sikkert videre for Carabao Cup. I næste episode, der tænker jeg, at jeg spiller den første semifinalkamp off-camp. Ser hvordan den går. Hvis den stadig er spændende, så tager jeg den anden kamp med på optagelse. Ellers så har vi noget FA Cup, som jeg også spiller off-camp. Det er trods alt 3. runde. Så næste episode står potentielt på Southampton. Anden kamp, Leicester, Premier League, Brentford, Premier League. Og så begynder vi jo også nærmere os Champions League knockout, som jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Så det bliver mega, mega fedt. Jeg vil sige tak, fordi I gør med på dagens episode. Kæmpe fornøjelse som altid. Husk, følg smidt like, hvis du ser mere af West Ham-projektet. Og så ses vi selvfølgelig bare i morgen til endnu en episode af West Ham-projektet. Hej, hej.